Som et sidste stop før Skagerraks frodende bølger og et tiltrængt ly for indgående trafik til Kattegat, er Skagen Havn kendt af søfarende fra hele verden. Men den er også et univers helt for sig selv og en livsnerve for et samfund i den allernordligste gren af landet. Det er ugen op til industriferien på Skagen Havn. Lørdag på Skagen Havn. I en hel uge har vinden stået frisk ind fra øst og holdt turisterne fra kajen og de mindste fartøjer i havn. Med udsigt til mere blæst er en samling af havnens mindre både dog ikke så afhængig af vind og vejr. På redningsstationen er man nemlig altid klar, når der er optræk til bølgegang. Jeg hedder Knud Andersen, og jeg er frivillig redningsmand her på Skagen Redningsstation. I redningsstationens vagtårn har redningstjenesten et konstant overblik over havnen og farvandene omkring Skagen. Og heroppe der har vi mulighed for at følge radiokommunikation. Vi har radio, og vi har en radiopejler. Med data indsamlet fra blandt andet satellitter, kan de hele tiden følge trafikken ind og ud af Kattegat. Vi har noget computer, så vi kan følge med. En stor skærm herover, hvor vi ligesom kan se, hvor de forskellige skibe ude i området er. Der kan man se, at de har alle sammen hver deres markering derude, en AIS. De skibe, der har AIS ombord, kan vi se, hvad det er for nogen, og så kan vi se herover, hvor de er på vej hen, hvor hurtigt de sejler og hvad de sejler med. Et rigtig godt redskab, når vi skal finde en skib, som vi skal ud til. Stationen, vi står i her, er jo helt ny. Den blev indviet for et år siden. Vi havde en station førhen, der blev bygget i 1956, og den gik ikke rigtig mere. Stationen er døgnbemandet og en del af det statslige beredskab, også kaldet Søredningstjenesten, som hører under Søværnet. Der har vi lidt af vores grej til at stå indenfor, delt op i båden herovre og vores bil, vores redningsbil. Uanset hvem der er i havsnød, skal redningstjenesten være beredt. Derfor har de blandt andet en række redningsfartøjer, der kan løse større eller mindre opgaver til havs. Vi kan køre ud til stranden og sætte vores gummibåd i vandet med bilen. Bag ved os har vi vores hurtige redningsbåd, vores FRB. Det er et fantastisk godt stykke værktøj. Vi har to motorer i den her, og den er med waterjet, så den er utrolig manøvredygtig. Den kan vende på en tallerken. Og fra fuld fart, der stopper den på to bådlængder, som man skal holde ved. Så vidt jeg lige husker, så har vi 840 heste at gøre med. Så vi har ikke måttet sige nej til nogle opgaver på grund af dårlig vejr i den. Vi har kræfter nok til at håndtere det. Et stenkast fra redningsstationen er Lars også ved at gøre sig klar. Eller rettere sagt, Ulla klar. Ulla Lindblad er Lars' rejekutter, og som de fleste fiskefartøjer, opkaldt efter en kvinde. For Ullas vedkommende kan man måske med rette sige dame, for den stolte frue har efterhånden en del år på banen. Det er en gammel dame, du. Ligesom jeg er en gammel mand. Vi er faktisk lige gammel, mig og kutteren. Jeg er født i marts måned 58, og kutteren den kom ud og sejl i april måned 58. Så vi er lige gammel, og vi har, ja, godt og vel 30 år har vi fulgt os af. I tykt og tyndt, man kan sige sådan. Så det er en gammel dame. Det er efterhånden det, man kalder antik, må jo være det. De sidste mange år har Lars dog taget sig kærlig af den gamle kutter, der kæmper en kamp for at følge med udviklingen. Men der er også blevet puttet mange penge ind igennem årene, ikke også? Altså det er bygget om og bygget. Fornye motorer, fornye op til, jeg ved ikke hvor mange. Jeg tror, der er sat fem motorer, der, tror jeg, i de der 60 år. Fem forskellige. Det er blevet bygget om sådan igennem årene hele tiden. Men det er da ikke tidsvarende mere, det er ikke, men sådan er det. Men
Vi får føen ved det, så det så går jeg nok. Med sæsonen for sommerrejer på sit højeste, skal Ulla nærmest operere i døgndrift. Men lige nu ligger hun i havn, så Lars kan forsyne hende til næste tur på havet. Jamen det typiske de er jo, det er nu sejler de nu er det fredag aften, ikke? Og de sejler her i aften, og så hvis ellers alt går vel, så fisker de lørdag, søndag og sejler til Sverige og losser på mandag. Og sejler ud igen og fisker i et par dage, måske eventuelt sejler til Sverige onsdag og sejler ud igen og laver et slæb eller to, og så sejler de så hjem og kommer hjem torsdag. Det er sådan en typisk uge, hvis ellers vejr og mekanikken, det vil, hvis man kan sige sådan. Det skal jo alt spille det hele, du så. Lars skal ikke selv med, men selvom han for længst har overladt roret til yngre kræfter, er det svært at holde sig væk. Og der skal i det hele taget ikke mangle noget ombord, før mandskabet møder ind. Det her, det er sodavand til drengerne. De skal ud og sejle. Skal de jo have noget at drikke i den her sommervarm. Som besætning på en rejekutter kan man trods den barske omgangstone ikke undgå at komme meget tæt på hinanden. Om jeg tænker på dem? Ja, selvfølgelig tænker jeg på dem. Det gør jeg hver dag. Og er der et eller andet, har de nogle problemer eller et eller andet, så ringer de jo til mig. Så uanset om det er nat eller dag eller hvad det er, så prøver vi på at løse dem. Der er samtidig, at vi ikke lige kan få forbindelse, men det er heldigvis sjældent nogle dage. Jamen rejefiskeri, det er, hvor vi fisker simpelthen. Ja, vi fisker rejer ind, og vi laver store rejer, dem koger vi, og de små, mindre rejer, dem leverer vi til en fabrik, som så piller dem. Det her, det svenskerne, de kalder det for en svalebak. Omkring 15 år, tror jeg, vi har, kogt rejer og losser i Sverige. De små, altså dem der, vi kalder pillerejer, de ryger ned i et dæksel hernede under, hvor de kommer i lasten. Hvor de så kommer ned i plastikkasser og bliver is i 20 kilos kasser med is i bunden og is på toppen. Og så, når vi kommer hjem, så bliver de så losset, og så kommer de ud til Lavnis. Og Lavnis, de har en rejepillefabrik herude i udkanten af byen herude, og der bliver de så pillet derude, og så kommer de så i dåser. Og det her, det er den gammeldags måde. Hvis du kommer over til Pilegård for eksempel, de har jo fandme en hel fabrik ombord. Det her, det er, ja, det er, hvad hedder det, nostalgi nærmest. Ud for bedingen på Carstensen skibsværft kan Christian kun se til, mens hans kollegaer lander de dyrbare sommerrejer i kassevis. Selvom stemningen burde være i top, og Emily allerede havde planlagt afgang, er tingene ikke gået helt efter planen. Jamen status der, vi ligger her endnu ved Carstensen skibsværft. Og jamen, nu er det blevet lørdag. Og vi skulle sådan set have været smuttet i går, men det driller lige lidt med at få det samlet. Så går her og venter stadigvæk. Emily skulle efter planen have været sted i går, men endnu en gang har skæbnen spillet Christian et pus. Et verdensomspændende hackerangreb har lammet meget af transporten i Europa, og det er gået ud over tidsplanen. Vi mangler på samle gear, og sådan helt i detaljer, så er det drillet enormt meget det her. Dels fordi, at der var noget lejer inde i gear, der var lidt i restordre, og da det så endelig bliver sendt afsted fra producenten, så er fragtfirmaet blevet hacket. Og det gør jo, at så ryger der et par ekstra dage på projektet. Og så er det drillet lidt med en stempelring til en kobling, som der var forsvundet. Og der gik også lige en tre dage med at få fremskaffet en ny. Så sådan det ene med det andet, der går jeg hurtigt en uge ekstra med sådan det drillerier der. Med de mange problemer, der er stødt til undervejs, er selv Christians tålmodighed efterhånden ved at være brugt op. Det er bare brandhammerne ærgerligt, ikke også? Det vi kan jo se, der er fint fiskeri til kollegaerne, og der er super gode priser, fordi det er sommerdag. Så det er jo nu, vi har vores sæson. Så det er jo, det slår jo dobbelt så hårdt, at det lige falder på sådan et tidspunkt her. På krydstogshavnen er det fjerde dag ud af fem med anløb ved den knap 400 meter lange kaj. Jamen, i dag har vi skibet Silver Cloud fra Silverseas med 288 gæster ombord fra 25 nationer, flest amerikanere. Og de er på forskellige ture.
Og ellers er de bare inde og se byen på egen hånd og shoppe og sådan noget. De tager shoppe rigtig godt, så det er dejligt. Og de startede jo dagen med møgvejr, regn og overskyet, og nu er det bare klaret op, og det er jo dejligt for dem. Fie, der er ansvarlig for, at alt forløber planmæssigt. Hvordan går det så her, Maiken? Det går rigtig fint. Stille og roligt. Ja. Har et ekstra øje på dagens gæster. Det er også et lille skib i dag, så det er jo, det er jo som regel lidt stille og roligt. Der trods den begrænsede aktivitet ved kajen er lidt ud over det sædvanlige. De små skibe er som regel mere eksklusive end de store skibe, altså dyrere at sejle med osv. Og, så videre. Og ja, altså der er stor prisforskel. De store skibe, der kan vi almindelige mennesker også få råd til at sejle, men jeg tror nok, man skal vinde i lotto, hvis man skal ombord på de her små og meget luksuriøse skibe. Ja. Det er jo 5-6 stjernede skibe, hvis man skal sammenligne med hoteller og så videre. Så jo, de er godt loaded, dem der har det. Eller dem der er ombord. Og Fie har mere end en god grund til at glæde sig. Jamen det er en dejlig dag i dag. Vi har lige fået to nye anløb til 2019. To af de store skibe, så det er bare skide godt. Så nu har vi 20 i 19. Så det er rigtig dejligt. Det begynder at ligne noget nu. 10-4. Vi havde besøg af en repræsentant fra det rederi, som nu har været tilmeldt to skibe i 2019 her i foråret. Så det er jo, har jo givet resultat nu, så det er sådan, det virker. Ja. I den anden ende af havnen er der også liv på en søndag. På Skagerrak Pelagic var det ugens mål at lande og forarbejde 2.000 tons af den forjættede jomfrusild, også kaldet matjesild. Og med den sidste fangst i land, kan Peter efter en hektisk uge gøre en foreløbig status. Ugen der gik, ja, vi havde en plan om, at vi skulle nå 2.000 tons. Det nåede vi ikke helt. Det manglede godt 300 tons, så ja, hvad kan jeg sige? Dem må vi nå en anden uge. Og hvorfor? Det er jo vigtigt. Vi skal lære af, hvad gik der galt. Ja, vejret spiller jo altid ind, men det kan vi ikke give skylden her gang. Men lige forbandet, så var det bare sådan, at der var faktisk en masse både på fiskeri, men det var bare dårlig fiskeri. De kunne ikke finde silden. Så der var nogle få, der fik fangst, og fangsten var for små til, at man ville sejle til Skagen, og der var den norske kyst lidt tættere på, desværre, i det her tilfælde. Så de har landet deres fisk i Norge, og de øvrige, som lå derude og ingen fangst fik, jamen, de tabte mod og har meddelt, ja, nu går vi på sommerferie, så nu er de taget hjem. Selvom fangsterne og sildens kvalitet har været svingende, er det ikke den store ulykke. For indtil videre er Peter og Pelagic dækket en af de fangster, der i de forløbende uger er landet på fabrikken og blevet saltet og lagt i lage. Ja, her der er det så, at vi er inde i det sidste step, der sker med produktet, inden det ryger ud til kunden. Ja, her der kommer tønderen ind i ompakkerhallen fra lageret af. Når produktet er kommet i tønder, så skal det jo modne. Og det skal modne mindst en god måneds tid. Når den der gode måneds tid så er gået, så tager vi tønderne ud igen. Ej. Og den basislag, som det ligger i, bliver siet fra. Så inspicerer vi alle sildebiderne i det her tilfælde, som vi kan se her i baggrunden, for om der er noget, som der ikke skal være der i. Fra silden er landet på kajen, foregår alt i en automatiseret proces gennem fabrikkens haller. Du må helst ikke røre ved nogen, der er stadig ikke nogen bevægelige del, så kan du risikere at miste en finger, og det er jo meget fyfy. Og det kan indimellem være nødvendigt at sno sig, hvis man vil begå sig som aktiv deltagende direktør. Og her der må vi så lige sørge for at passe os ind i takten, så ikke vi bliver kørt over af en tønde, populært sagt. Så nej, nu dyb. Og der er jo plads til selv brede folk i fiskeindustrien her, så her smutter vi lige ind her. Selvom teknikken har overtaget mange af processerne på fabrikken, er der stadig kun én metode, hvis man virkelig vil vide, hvordan det hele ser ud. Eller rettere sagt,
smager. Det her, det er jo så sillebidderne fra basislagen, og nu er jeg jo en af de hardcore gamle folk. Så jeg kan sagtens spise en af dem der. Også uden at få tårer i øjnene. Men nogen vil sige, ja, det er alt for surt. Andre vil sige, det er helt perfekt. Men jeg smager nu ganske udmærket sådan her. Men utrolig neutral i smagen. Og folk vil jo gerne have, at det smager et eller andet. Noget sukker skal der i hvert fald på, og gerne lidt løg også. Så det sker senere i processen. Det her er basisvaren. Nu der er så mange lystbåde i havnen om sommeren og sådan noget, så kan vi jo lige tage en runde rundt i havnen for at se, om alt er, som det skal være, om de alle sammen ligger for tøjet godt. Det blæser jo lidt i dag, så lad os tage en sejle en tur. Som en del af beredskabet er Knud og hans kollegaer med til at sikre havnens mange sejlende. Og for at kunne håndtere enhver situation, er alt forberedt til mindste detalje. Det første, vi gør, når vi får et udkald, og vi kommer på stationen, det er, at vi løber herind og tager vores dragter på. Dragterne her er udviklet specielt til kystredningstjenesten i samarbejde med Viking i Esbjerg. Vi har nogle rigtig fine ting i dem. AIS sender. Hvis vi falder i vandet, så starter den automatisk med at sende, så vi får et signal om, hvor vi ligger hen i vandet. En rigtig, rigtig behagelig dragt at have på, og et rigtig godt redskab for os, når det kommer til vores sikkerhed. Jamen, det vi gør, når vi skal have båden i vandet, når vi har fået et opkald, det er, at vi hopper ombord, dem der skal med, og så kører den ellers på sporet og så ned i vandet. SAR står for Search and Rescue, og at finde og redde er lige nøjagtigt det, den robuste båd er bygget til. Vel og mærket i al slags vand, vind og vejr. Jeg lukker lige ned til motoren, sådan, så de ikke bliver fuld af vand. Jamen, vi tager landstrømmen herindfra. Den står jo med strøm på hele tiden. Så vi har varme på motoren. Så starter vi motoren op. I dag skal Knud kun teste, om det hele virker, og en tur rundt i havnen. Men skulle det gå galt, går det hele pludselig meget stærkt. Under et minut kan båden være i vandet, og med en topfart på 60 km i timen, kan Knud og hans kollegaer være på spotten i løbet af kort tid. Ja, nu sejler vi lige over forbi alle turisterne i deres lystbåde. Og det kan mange gange være nødvendigt. Vi dækker et bredt spektrum af opgaver på havet. Det er lige fra badeulykker, drukneulykker. Men som regel ind i havnen, så er det enten så er det fordi, at de er læk og gerne vil hjælpe til at tømme båden. Eller også er det lidt mere triste omstændigheder, hvis vi har folk, der falder i vandet herinde, som vi skal ind og hente herinde. Dem har vi desværre haft nogle stykker af. Folk de har en tendens til at drikke sig lidt for fuld om sommeren. Skagenhavn, FRB 08. Lige nu er farten dog ikke det vigtigste, for redningstjenestens ypperste opgaver er at holde godt øje med det hele, før noget går galt. Ja, Skagenhavn, FRB 08. Vi ligger lige og sejler rundt ind i havnen herinde. Ikke noget farligt i det. Bare lige en bedt rundtur. Nu sejler vi op forbi lidt mere værftet heroppe. Kigger om alt er, som det skal være heroppe. Der ligger en del mindre fiskekutter heroppe, og det er jo mange gange dem, vi er ude og hente fiskeskib, der springer læk, eller kører deres grejer i skruen, så de ikke selv kan sejle, så de gerne vil blive bukseret ind. Det er en af vores helt store opgaver. Mens Knud kan vende havnen en ekstra gang, inden han bliver afløst af næste vagt, er Lars stadig på sin helt egen mission inde på havnen. Oppe i redskabshuset, der skal vi lige op og hente på papkasser. De her kokdrejer her. Hej Nuki. Hej. Og for ham er de orange farver i havnebassinet altid et velkommen syn. Vi bliver da blevet bukseret ind flere gange af Skagen redningsstation, hvor vi har lagt her måske 30-40 mil her fra Skagen her, kørt et eller andet i skroen, eller maskinskade, eller hvad nu der er været sket. Så ringer du til dem, så var det fandme ikke 10 minutter, så er de kaldt sammen, og så kommer de ud og henter os, og det. Det er vi altså glade for. Det er vi endda rigtig glade for. Det er vi har også mange gange nu. Så det er vi godt nok
Det er vi glade for, at vi har dem nu. Det er helt sikkert. Og det hele skal køre som smurt, hvis man vil følge med i kapløbet om at lande de populære rejer. Rytmemæssigt, det er som sagt, hvis vi starter med, når de kommer ind, og så er jeg nede og hjælper med at losse. Så står jeg inde på kajen og tager imod kasserne og sådan noget, og hjælper dem med at losse og med at tage tomme kasser. Ja, sådan noget, så går de hjem mange gange, og så hvis der er noget, der skal laves, så sørger jeg for, at der kommer nogle håndværkere ned og laver det, og hvad ellers der skal. Ja, og så når de skal ud og sejle igen, så sørger jeg for, at der kommer noget nye forsyninger ned, som vi som sagt er på vej op efter nu her. Nu er vi på vej op efter nogle papkasser, de skal bruge til de kogdrejer. Ja, jeg sørger for mange af de ting, som de i bund og grund selv skulle sørge for, men altså det kan jeg bare lige at gøre det, så det er fint nok. Og med de mange år på havnen har Lars efterhånden lært at tage tingene i sit eget tempo. Det giver i mellemtiden også ro til at følge med i, hvad der sker rundt omkring på kajen. Skal vi lige rundt havnen og kigge, om der er sket noget spændende? Jamen, det tilbringer faktisk rigtig meget tid hernede ved havnen. Det må jeg ærligt indrømme. Hver eneste dag, faktisk. Så det gør jeg. Frem og tilbage, og hente det ene og det andet, og ude og sejle. Og det regner lidt, så der er ikke så mange turister ude at gå lige nu. Samtidig så er der fandme ikke til at komme hverken frem eller tilbage her, men det er samtidig lige her, der er simpelthen. Jamen, det er ligesom at være inde på strøget i København, når man kommer lige på det strøg her. Men det er ikke det. Selvom hans rejekutter Ulla, ligesom alt andet på havnen, er blevet moderniseret, er udviklingen inden for de seneste årtier gået hurtigt. De er effektive på en positiv måde. Det er ikke negativt sagt. De er virkelig effektive, og de kan simpelthen tage deres kvote i løbet af 0,8. Så det forstyrrer jo ikke sådan fisken ud i vandet som mig, så de bare lige kommer og slæber i en time, og så sejler de hjem igen. I stedet for, at der er 30 både, der ligger og slæber dagvis på det samme sted. Så det her, det er jo meget mindre forstyrrende, hvis man kan sige sådan. Effektivt. Vi skal ind og hente nogle papkasser. Sådan nogle specielle papkasser, vi har herinde, vi bruger til at losse søkogdrejer i over i Sverige. Men det er så det vores redskabshus, vi har til, ja, både til den store kutter og til den lille kutter. Der er garn, og der er gamle ting, der jeg går igennem. Man har sådan en mani med at gå igennem alt muligt. Det er jo så moderne nogen der. Så det ser sådan ud. Efter mange år på havnen har Lars set den vokse fra 60'erne og 70'erne skudehavn til nutidens industrikompleks. Og selvom Ulla bor godt, er der ved at være trængt med pladsen på havnen. De fleste både har sådan et hus her, hvor de har deres grej i. Og i dag der er de faktisk nu, de er blevet større både, end du kan prøve at kigge herhen. Nu er de blevet meget større, mange af dem. Så nogle af dem, de har jo fandme fået nogle hus, der er redskabshus. Så ligesom det derovre, det er også et redskabshus, og det derhen er også. Men det er de der store pelagiske travler, de har jo en masse grejer. Ja, de har kontorer og sådan noget også derinde. Så dem er der ved at bygge et hen bagved der, og det der, der er ved at bygge derovre, det er nyt vådbænderi. Men du kan se, der er redskabshus. Der er redskabshus over det hele. Det er også redskabshus, dem derhen til fiskekutteren. Og hvis man tænker på det område her, tænker, det her hus, det blev bygget for, jeg ved jeg sgu ikke, det er snart 10 år siden. Der var vandet, det var lige her. Lige faktisk der. Der var molen. Den gamle mol var her. Så der var 10 meter hen til vandet her. Og så gik der et par år, så blev der hele det der område der, det blev lagt til havnen. Så de kunne få nogle landarealer der. Og så sidste år, for et par år siden, der kom det nye derud. Så der er sådan set blevet bygget til to gange her i de 10 år, jeg har været med huset her. Og nu har vi så krydstogtkajen lige udenfor der, hvor du kan se, der ligger en derovre. Det ligner simpelthen bare lort det hele, eller LORT. Det er jo en kæmpe omgang, det her. Tilbage på Emily er Christian gået under dæk for at inspicere det beskadigede gear. Nu har de fået samlet gearhuset og fået sat skrueakslen ind, så den kommer ned igennem hullet dernede. Og nu er de så i gang med at samle de store hydraulikpumper, som vi har til at trække vores spilgrej. Og der er jo en del rørføring og slanger, der skal forbindes. Jeg tænker, det er brandhammerne ærgerligt, at det her, nu er vi lige ved at snart have brugt 4 uger på det her, at sådan noget det sker. Vi ville jo langt hellere have været ude at sejle, både den er i drift, frem for at ligge stille i 4 uger. Det går ondt på driftskrediten.
Så vi står bare her lige stamper i gulvet for, at vi kan blive færdige, vi kan komme afsted. Som fisker, så skal du være optimistisk og tro på det, ikke også? Men jeg må indrømme der, at det ligger en lille dæmper på det, og så man ligger herinde, ikke også, og bare går og triller tommelfingre. Fordi det er ligesom, man er aldrig fri, selvom båden den ligger her, og der er folk nede, og så laver det, men der er altid et eller andet. Det var bedre, at vi bare var i drift. Det var det. Statusen, det er den, at de arbejder igennem dernede. De får simpelthen samlet så meget, de kan nå i dag, og så mødes vi igen i morgen. Og der regner jeg med, i morgen, så får vi startet op, og så skal vi ud og have prøvesejlet, have tjekket det hele, det virker. Det er jo en ordentlig omgang, de har fået, så der skal vi ud og have tjekket det, og så, når vi så har fået god for det, jamen, så vil vi ud og sejle i morgen, lige snart vi er klar til det. Så bliver vi hentet af Torbas, okay. Og så skal vi bare lige over til den anden side og ligge der. Okay. Så jeg kommer ned lidt før, så kan jeg altid lige, hvis ikke du har brug, ned til dig. Yes. Det er godt. Det er fint. Yes, det vil jeg glæde mig til. Mens Christian tripper for at redde sommersæsonen for rejer, er dagen ved at være slut på Skagen Havn. Lars kan nu vente på, at besætningen møder frisk og udvildet op til endnu en tørn på Ulla. Nu har de fået papkasserne ombord her, og de har fået... Ja, der er kommet salt også, og der er kommet brændstof, og... Ja, så nu kan de bare tage efter og se efter at råfe land nu, ja. På Pelagic kan Peter lukke de sidste tønder med sild. Og ældre begynder han at læse bil. Det er nu her om en lille kvarter. Vi er lidt foran for året totalt set, så bare lidt at give af. Men det ville vi jo gerne have haft kørt lidt ekstra. Så lad os se, om ikke vi kommer op på en stor klinge igen, når vi kommer tilbage efter sommerferien. Og på krydstogshavnen kan en træt fie efterhånden se enden på en uges mange anløb. Så er fjerde dag i træk, vi har anløb, og i den her uge, og i morgen søndag, er så det femte anløb og det sidste i den her uge. Og så er der lige et pusterum mandag inden, og så kommer skib igen tirsdag. Men sådan er det, og det er dejligt, det er sjovt. Det er rigtig sjovt. Selvom det er nogle lange dage. Ja, hvis ikke jeg vidste bedre, så troede jeg, at du var ved at trække en gammel Ford T op. Ja, så er det startet op, det hele. Det vigtigste af alt, fjernsynet, det virker. Der er sgu ikke mange heroppe, der flytter syd på. Det tror jeg ikke, der er. Du kan huske det her, det var sat med fuld af lort. Nu er I huske, at der er kage derinde og sådan noget, og franskbrød, hvis I er sulten. Det kan vi godt lide. Rigtig godt lide.